bevæger jer ud i skoven i de her dage, så kan I være sikre på at møde den her. Den hedder Okkergul Skørhat. Hvis I ser hatten heroppe, jamen den er okkergul. Det er meget nemt. Og skørhat, det er simpelthen fordi den smuldrer ligesom gær eller ost, er der også nogen, der siger. Men altså, den smuldrer ligesom gær, så er det en skørhat. Så vil den bare falde fra hinanden her. Og så er den altså okkergul heroppe. Så okkergul skørhat.